Ligesom vi mennesker, vi har behov for næring, så har planter selvfølgelig også, og især dine surbundsplanter har også. Og hvis du har plantet dine surbundsplanter i krukker, så kan det være en rigtig, rigtig god idé at bruge en flydende gødning i stedet for at bruge en granulat form, som vil være rigtig god ude i haven i stedet for. Den flydende gødning, den blander du op i vand, og så hælder du den med vandkanden ind på jorden og ikke ind på planten, og på den måde så sikrer du simpelthen en optimal vækst.